Ja. Hej. Hej med jer. Og sådan. God start. Hej og velkommen til vores oceantank hernede. Og selvfølgelig, ja, først og fremmest velkommen til fodringen af alle de her store dyr, som vi har inde bag mig her. Vi starter lige her om en 3-4 minutters tid. Bare til at starte med, kort information. Jeg hedder Jeppe, og jeg fortæller herude på Den Blå Planet. Og det er altså mig, der har fået fornøjelsen af at være sammen med jer i det her små 10 minutter i kvarters tid, mens der bliver fodret om bagved, samtidig med, at min kollega her, jeg skal godt introducere hende lige om lidt, at hun altså skal op bagved og fodre. Men lige jeg starter, jeg fortæller lige hurtigt noget på engelsk, bare så vores ikke-dansktalende gæster, de også lige har en idé om, hvad der kommer til at foregå lige nu. Dear guests, a very warm welcome here to the Ocean Tank, and of course welcome to the Ocean Feeding. My name is Jeppe, and I'm a storyteller here at this aquarium. And in just a few minutes, more or less 3-4 minutes, we're going to start with the feeding in here, of course. But unfortunately, not unfortunately, I'm with you. That's good for you, of course. But unfortunately for you, I'm only going to be speaking in Danish. But no worries, don't worry. This is a very visual feeding, so you will still be seeing what's going to happen in here. And of course, if you have any questions whatsoever, you are more than welcome to get a sum up when I'm done with this speech in English, if you want. And in worst case scenario, no worries. These animals here, they have absolutely no clue if I speak English, Danish or Chinese. They will eat the same no matter what. They are always hungry. So that's, of course, a big plus. Nå, tilbage med dansk. Som sagt, bare lige inden vi starter, så bare lige høre. Er I glade? Ja. Børnene er altid glade. Hvad med de voksne? Ja, og det går altid ned til sidst, og de har mistet kaffen. Det er fint nok. Okay. Men i hvert fald, bare lige så jeg skal blive aktiveret en lille smule. Kan jeg ikke få testet hænderne med vejret? Bare lige hurtigt. Alle sammen. Bare hænderne med vejret. Ja. Så holder vi kan. Og se. Ja, og så ned igen. Og så op. Og så ud til siden. Og så giv en kæmpe hånd til Nene. Kæmpe hånd. Sådan der. Så er vi i gang. Det ved jeg, hun elsker. Så det er bare perfekt. Hej, og velkommen her på Oceantanken. Nu har I mødt Jeppe. Masser af energi. Det skal nok blive underholdende 10-15 minutter, I får sammen med ham. Ja. Jeg er den heldige, der skal op og fodre dyrene herinde i dag. Og det kan vi gøre på flere forskellige måder. I dag der gør vi det ved at sejle ud i en gummibåd. Og måske nogle af jer kan se den. Det er en lille skygge, der ligger faktisk herinde bagved, helt oppe i hjørnet. En lille mørk skygge. Så jeg skal altså sejle ud i den her gummibåd. Og så skal jeg give alle de her fantastiske dyr en hel masse mad. De får omkring 15 kilo. Der vil primært være forholdsvis store stykker kød i dag, og det er fordi, at nogle af vores fisk herinde er på slankekur, det kan Jeppe fortælle mere. Så derfor kommer der altså ikke så mange små muslinger og rejer, men det kan de altså også få herinde. Ellers er det primært blæksprutter og torsk, der kommer ned til hajerne og rokkerne. Og så må I jo se, hvilke dyr, der er hurtigere end andre. Men jeg vil bare løbe op og gå i gang med foder, og så må I have rigtig god fornøjelse med Jeppe. Ja, super. Giv en lille hånd.